Sakima Travel. Hej alle sammen hjemme i Danmark. I filmende stund er rygtet, at I har fået en dejlig sensommer, september. Jeg er rimelig sikker på, at fra oktober ændrer tingene sig. Jeg hedder Thomas og driver Sakima Travel med mit fantastiske personale og min dejlige kone. 10 år i Vietnam med fokus på at rejse rundt og sælge rejser til gæster, gør, at jeg ikke er pinlig for at prale over, at jeg er noget nær ekspert på området. Kunne I godt tænke jer at komme til Vietnam? Så ræk ud. Lad os få en videotelefonsamtale, og så lad mig høre, hvad type er I, hvad leder I efter, hvad er jeres budget, og så lad mig lave et forslag til, hvordan jeres tur kunne se ud. Jeg skuffer aldrig. Lige nu er vi her i Mekong. Meget grønt og meget varmt. Fyldt med autentisk håndværk. Der bliver produceret rigtig meget herude, og rigtig mange ting bliver lavet af restmaterialer, for eksempel kokos, og kokos bliver brugt til alt, til at lave alt fra olie til fibre og tøj. Men jeg vil bare lige hejse flaget og sige, at vi er her. Så ræk ud, og lad os få en sludder og få jeres rejse til Vietnam til at blive helt perfekt. Ha' en god dag.